Hvad siger I? Skal jeg hente Samurai Ninja? Hvorfor er der så mange, der kan lide ham? Så henter jeg ham. Han kan desværre ikke komme i dag. Men ved du, hvem der kan komme i dag? Nu skal jeg bare se. Det kan jeg. Jeg hedder ham. Hvorfor holder jeg mit sværd? Nej, det er mit sværd. Det er ret stort, ja. Jamen, se lige her. Det er ikke det rigtige, vel? Men det er det her. Fedt, ikke? Men vil I se nogen med mine numre? Med mit sværd? Jeg må have lidt nu. Farvel. Jeg hørte, han smadrede nogen på ting, var. Ja, kan ikke være bekendt. Men moin.